Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. Danmark er på vej ind i en ny recession. I hvert fald, hvis man skal tro Finansministeriet. Finansministeriet har opstillet tre mulige scenarier for, hvilken fremtid Danmark går i møde i den kommende tid. Vi skal i den her video se på baggrunden for, hvorfor det er, at vi overhovedet kan komme til at gå i en recession. Så skal vi se på de tre scenarier, som Finansministeriet har opstillet. Og så skal vi tale om, hvad det her egentlig har af betydning for investering, herunder investering i aktier. Og hertil, hvad er fremtidsudsigterne for investering? Hvad gør jeg selv? Og hvad er egentlig den smarte løsning at gøre nu, hvor vi altså har udsigt til den her kommende recession? Husk som altid, smid rigtig gerne et like efter videoen her. Det hjælper min kanal super meget. Og klik også rigtig gerne på abonner-knappen, så kan du i hvert fald lettere følge med i mit indhold, hvis du ikke allerede gør det. Men altså, lad os snakke lidt om den her kommende recession, som Finansministeriet har forudset vil komme i den nærmeste tid. Det er jo ikke særlig længe siden, at verdenssituationen, eller i hvert fald den europæiske situation, ændrede sig drastisk efter, at Rusland valgte at så gå ind i Ukraine. Det har medført en række ting på det økonomiske plan. Rusland, de er storforsyner af både olie og gas, som rigtig mange lande jo er afhængige af. Det er faktisk sådan, at i Europa, der kommer ca. 40% af gasforsyningen fra netop Rusland. Og der kan være udsigt til sanktioner, altså at EU vil lave sanktioner over for Rusland, sådan så vi ikke længere vil købe den her gas fra Rusland og dermed ramme russisk økonomi. Det har jo så bare den uheldige konsekvens, at det så også kan være med til at så svække Europas økonomi. Og det er jo ikke kun fordi, at det er sektorer inden for olie, gas og energisektoren, som kommer til at blive ramt af det her. Morten Grantzau Nielsen, der er underdirektør i Dansk Industri, han forklarer det rigtig godt i en artikel til TV2, netop at det er ikke fordi vores samhandel er meget afhængig af Ukraine og Rusland, og det er ikke sådan, at meget af vores eksport går dertil. Men vi henter mange råvarer derfra, mens mange råvarer fra Rusland og Ukraine ryger til andre virksomheder i Europa, som vi så lever af at sælge til. Så det er altså ikke kun direkte de her firmaer, der beskæftiger sig inden for energibranchen, som bliver ramt af det her, men det starter sådan en snibboldseffekt, fordi mange af de her forskellige virksomheder inden for mange forskellige sektorer i en eller anden form eller grad er afhængige af hinanden. Og derfor vil det her med sanktionerne over for Rusland i forhold til olie og gas, jamen det kan have rigtig store konsekvenser for erhvervslivet i hele Europa. Og det her, det er jo så det, der kan være med til at medvirke, at vi går ind i en ny recession. Hvad er det lige, en recession er? TV2 beskriver det meget kort og konkret. En recession er defineret som afmatning af den økonomiske aktivitet og bruges ofte som betegnelse for en periode på 2 kvartaler i træk, hvor det danske bruttonationalprodukt falder. Og det her med at være en recession, jamen det er ikke noget, der er ukendt for den danske økonomi eller verdensøkonomien generelt set. I de seneste 30 år, jamen der har Danmark været igennem 4 recessioner. Den første, det var tilbage i starten af 90'erne, hvor vi havde det, der blev betegnet som den tredje oliekrise. Det blev udløst af Iraks besættelse af Kuwait, som så førte til de her stigende oliepriser. Den næste recession, jamen det var så i forbindelse med IT-boblen, der brastede i starten af 00'erne. Det var her, hvor der var en masse nye teknologi- og internetvirksomheder, der poppede op rundt omkring i verden, men hvor markedet simpelthen blev så mættet, og der var rigtig mange af de her virksomheder, der gik konkurs. Så havde vi jo så finanskrisen, der havde sin start i 2008, blandt andet på grund af den her boligboble, der brastede over i USA, og som jo havde konsekvenser hele verden over. Og så havde vi jo så en meget brast recession, som kom i kølvandet af starten på den her pandemi, vi nu har været igennem de seneste par år. Så recessioner, det er ikke noget, der er ukendt i dansk øje med, og heller ikke sådan i international øje med. Og i forhold til den kommende recession, jamen, så har Finansministeriet med finansminister Nicolai Wammen i spidsen fremlagt 3 mulige scenarier, som Danmark kan gå igennem. Og det går alt fra at være en lille påvirkning af økonomien til at have en stor påvirkning af økonomien. Lad os lige hurtigt se de her 3 scenarier. Scenarie 1, som er den mildeste, jamen, det er her, hvor man vurderer, at væksten for Danmark i 2022 vil være på 2,2% med en inflation på 3,9%. Så er der scenarie 2, hvor væksten vil være på 1,6% og inflationen på 4,5%. Og så er der så det værste scenarie, det er, hvor der ingen vækst er, altså en vækst på 0% og så med en inflation på 5,5%. Men hvad har det her så af betydning for aktiemarkedet og det at investere i aktier og investering generelt set? Nicolai Wammen, han udtaler, at det her det vil medføre stor usikkerhed, og det vil højst sandsynligt skrue ned for investeringslysten, og det tror jeg, han har meget ret i. Fordi hver gang der er de her situationer rundt omkring i verden, så har det en eller anden form for påvirkning på
aktiemarkedet. Men det, der jo så skiller lidt forne fra bukkene, så at sige, jamen det er jo, hvordan man så håndterer den her situation, og hvordan man håndterer sine investeringer, når der er udsigter til recession, og når man er i en recession. Hvis vi kigger sådan tilbage historisk set, og ser på mange af de, som man kalder geopolitiske events, der har været gennem tiden, og så ser på, hvad det egentlig har haft af påvirkning på aktiemarkedet, så kan man se på den liste her, som går lige fra Pearl Harbor hen over 9/11, og så frem til, hvor USA trækker sine styrker ud af Afghanistan. Der kan man se på den her liste, hvad det egentlig havde af påvirkning på aktiemarkedet. Og i det her tilfælde, jamen, der er det så S&P 500, altså det amerikanske marked, som man har taget udgangspunkt i. Og der kan man se her, selvom der har været mange af de her meget alvorlige situationer, jamen så er den gennemsnitlige fald, der har været på tværs af alle de her situationer, jamen, det har så kun været på 4,6%. Og man kan også se på den liste her til højre, hvor der står recovery, altså hvor lang tid der er gået, før markedet er blevet genoprettet, jamen, der har det gennemsnitligt kun taget 43 dage. Og det er altså selvom der har været nogle af de her meget store geopolitiske events. Og det er faktisk også ofte sådan, at det er oftest op til, at de her situationer starter, at aktiemarkedet er mest tumult, og hvor der er mest uro på aktiemarkedet. Men når så de her situationer, eller de her events, så rent faktisk sker, jamen så er det, at aktiemarkedet rent faktisk stabiliserer sig lidt og vender lidt tilbage til normalen. Det kunne vi også se i forhold til Rusland og Ukraine-situationen. Op til, at Rusland invaderede Ukraine, der var der meget uro på aktiemarkedet, men så da det endelig skete, jamen så var det som om, at så stabiliserede aktiemarkedet igen, og nu er det begyndt at gå stille og roligt opad igen. Og det er faktisk meget generelt i forhold til, hvordan det har været førhen. Hvis vi tager sådan noget som 2. verdenskrig, jamen så er det amerikanske Dow Jones Index igennem 2. verdenskrig, altså fra 1939 til 1945, jamen der steg Dow Jones Indexet rent faktisk med lige omkring 50%. Så selvom der er mange af de her alvorlige situationer, så ofte så, ja, så bliver aktiemarkedet indledningsvis berørt, men sådan overordnet set og på længere sigt, så har det rent faktisk ikke de helt store betydninger. Men hvad så i forhold til investering? Hvad er så egentlig godt at gøre nu, hvor der er udsigt til den her kommende recession? Et rigtig populært citat, som jeg synes også vil være fordelagtigt at medtage her, jamen det er det fra Warren Buffett, hvor han siger, "Be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful." Altså være grådig, når andre er bange, og bange, når andre er grådige. Altså set i forhold til aktiemarkedet. Og noget af det, man i hvert fald skal være rigtig påpasselig med, det er i hvert fald ikke bare så sælge ud i panik, fordi nu tror man, det er slut med investeringer, og nu kommer det kun til at gå ned og bakke fra nu af. Fordi som jeg jo viste før, så selvom der har været de her kriser, selvom der har været recessioner, jamen så aktiemarkedet, det bliver altid stabiliseret igen over tid. Og hvis man bare bliver i aktiemarkedet, så er der rigtig stor sandsynlighed for, at du nok skal komme til at tjene penge på den lange bane. Jeg personligt selv frygter ikke for mine investeringer, og jeg investerer bare som vanligt. Jeg følger den her dollar cost averaging strategi, hvor jeg bare investerer hver måned for nogenlunde det samme beløb. Fordi det er det, der statistisk set bedst kan betale sig for langt de fleste investorer. Det her med at prøve at time markedet og tænke, ah, nu er det måske ikke så smart at købe op nu, fordi der sker det her. Nu er det et godt tidspunkt at købe nu, fordi nu sker det ikke og sådan noget. Sådan rent statistisk set, så kan det bare ikke betale sig. Og man ender oftest bare med at kunne misse ud på nogle gevinster, fordi man troede, at man kunne time markedet på det rigtige tidspunkt. Dertil så kommer også det, som TV2 også skriver i den her artikel, hvor man gennemgår de her scenarier. Så selvom Danmarks økonomi kan skrumpe i 2 kvartaler i træk, og dermed teknisk set være i recession, er der altså udsigt til, at de øvrige 2 giver en tilsvarende vækst, så det samlede resultat for 2022 bliver det samme som sidste år. Så sagt med andre ord, selvom vi skulle gå ind i den værst tænkelige scenarie i forhold til det her med recessionerne, så har det nok ikke så alvorlige konsekvenser for den danske økonomi, som man måske kan gå og frygte. Ja, der kan være forhøjet inflation, og vi vækster måske ikke i løbet af 2022, men som sagt, det her med at frygte og investere i aktier, jamen det er nok noget, jeg vil være meget påpasselig med. Og hvis vi ser sådan i det store billede, så er 2 kvartaler, det er jo ikke særlig meget, især ikke hvis man er langsigtet investor. Og med langsigtet investering, jamen, så snakker man måske 10, 20, 30, 40 år, og hvad skulle 2 kvartaler så have den helt store betydning? I værste tilfælde, så kan du risikere, hvis du nu vælger ikke at investere, at de penge, du nu vil have investeret undervejs, det afkast, de kan generere over de her næste 10, 20, 30, 40 år, det vil være mange gange flere af det, end den lille nedgang, du måske vil opleve i mellemtiden. Der er jo ikke noget af det, jeg har nævnt her, der er finansiel rådgivning, og der er ikke nogen, der kan være sikker på, hvad fremtiden bringer, både i forhold til det her med recessionen, men også i forhold til investering i aktier og hvordan aktiemarkedet kommer til at udvikle sig. Jeg har bare delt mit synspunkt på i forhold til, hvad jeg selv går og overvejer. Husk altid selv at lave dine egne undersøgelser, inden du foretager dig nogle beslutninger i forhold til det her med at investere. Skriv rigtig gerne, hvad I tænker i forhold til det her med udsigterne til en kommende recession, og I har planer om at ændre noget i forhold til jeres investeringsstrategi. Hvis I ikke allerede har gjort det, så smid også rigtig gerne et like efter videoen her.
Det hjælper altså min kanal super meget. Tak fordi I så med. Til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt. Hej.